Vi har inviteret en masse børn og unge her fra kommunen. Der er børn fra børnehaver helt ned fra 5 år. Og så helt op til unge på ungdomsuddannelser, som er omkring 18 år. Workshoppen går ud på at spørge børnene og de unge selv om, hvad de mener, der er et godt liv for dem. Så vi vil rigtig gerne have deres input til, hvad skal der til, for at de kan få et godt liv i børnehaver, i skoler og derhjemme. Det er dem, der er eksperterne. Det er dem, der er eksperter på deres egen hverdag og hvad det er, de synes er et godt børn- og ungeliv. Så vi har tænkt, at det er rigtig vigtigt, at det er deres stemme, og det bliver deres udsagn, der kommer til at danne vores nye børne- og ungepolitik. Hvis nogen ikke kan deles om ting, så kan man sige det til en voksen. Er der nogen af jer andre, der kender det der med, at man godt nogle gange kan være lidt nervøs, eller måske ikke synes, det er så rart? Første omgang, der har vi jo haft 50 børn og unge, som vi har været ude at interviewe. Nu har vi så i dag også 40 børn og unge inde, som kommer og kvalificerer de her forskellige ting. Og det bliver så samlet efterfølgende til en børne- og ungepolitik, som er børnenes børne- og ungepolitik. Hvad gør de voksne så? Gør de det lige fra dig, så siger de, nu gør jeg det for dig. Eller siger de, nu skal jeg vise dig, hvordan du selv kan gøre. Men ud i, at vi får lavet en børne- og ungepolitik, en ny børne- og ungepolitik for Slagelse Kommune, som skal sætte nogle retningslinjer for, hvordan lærere, pædagoger og alle de andre medarbejdere, der arbejder med børn og unge, hvordan de skal agere, hvad der er vigtigt i deres arbejde at fokusere på. God skoledag for mig, det er en dag med en masse bevægelse. Ens lærer er glad og bare sådan god mod hinanden. Lærerne hjælper til, når man har brug for det. Og i frikvarteret er der fællesskab, og man kan være med i de lege, man har lyst til.